Ja, altså du begynder bare, når du er sådan... Ja. Fra. Vi har her et basisarrangement, det hedder Basic Upright. Det består af 3 elementer. Shin her, første elementet. Soi, andet element. Og Hikai, tredje. Shin betyder himmel. Soi betyder mennesket, og Hikai betyder jorden. De står i en trekant. Og støtteelementerne her står også i en trekant. Filosofien omkring Shin er ideen, Soi, mennesket. Man gør noget aktivt for at få ideen gennemført, og det færdige resultat ligger i Hikai. Er det nu? Ja, det er fint.